Vi står her i blæsevejret i Herning og har fundet en lille lækrog. Der har lige været til et A-finale for juniorer, og vi har fanget to stjerner. En meget ung stjerne, nemlig Alva Bunde på 17 år, og så en i hesteverden gammel stjerne, nemlig Noki på 18 år. Og du har lige reddet den her A-finale, og det er en super flot andenplads. Er du selv tilfreds? Ja, jeg er mega tilfreds. Det er første finale, så det var vildt godt. Og hvor lang tid har du haft Noki? Et godt halvt års tid siden. 2, tror jeg det er. Og er du sådan ved at være ham rigtig at kende, synes du? Ja, det går fremad hele tiden, men det tager lidt tid. Han er ikke nem hest, men han er mega sjov. Og hvorfor var det, du lige fandt for ham, I siger, der for et halvt års tid siden? Jamen, Mia og Lars spurgte, om jeg havde lyst til at ride ham, og så sagde jeg selvfølgelig ja. Altså sådan en hest, jeg selvfølgelig aldrig nej til. Så det, ja, det er mega fedt. Og hvordan er det? Altså nu er du så ung, og nu er 18 år, så mangler man en hest, ikke? Men det er jo ikke så mange at være 17, når man er et menneske. Ja. Men er det nemt at overtage en så rutineret stævnehest? Både og. Altså det er jo fedt, med, han har prøvet alle mulige ting. Men han har også været ude af gamet mange år, så det tager lidt tid at få bygget ham ordentligt op igen. Men ja, han er mega sjov. Hvordan er hans energiniveau? Er der knald på, eller? Ja, det er der. Der mangler aldrig energi, så det er mega fedt. Er du nogensinde nervøs, når du rider på ham? Aldrig. Altså, han kan være frisk og være tændt, men han er aldrig dum. Så det er mega fedt. Hvor mange år er han sulten? Han er lidt sulten, ja. Hvor mange år regner du med, at du bliver ved med at rydde på? Det tager det bare, som det kommer. Han skal bare være glad og have lyst til at ride stævner, og så ser vi bare, hvor det bare hænder ind. Hvad er det næste stævne, du ser frem imod? Næste det er som DM. Ja, det bliver spændende. Ja. Der er tid til at komme hjem og træne. Ja, men kæmpe stort tillykke med det. Tak. Så fantastisk ud, så jeg glæder mig til at se dig på en stævnebane igen. Tak. Ja.